Det er snart 10 år siden, at I toppede hitlisterne. Hvad kan vi forvente os af den nye plade? Vi arbejder på en mere moderne sound med mere kant. Det er stadig skide godt. Ja. Undskyld. Her er Mark. Du skulle da Mark fra The Heartbreak Hotels. Han er en stor popstjerne. Eller det var han engang. Ja, det er så der, du skal komme ind. Okay. 2, 3, 4, bum. Bum. Og her er Marks kæreste, Laura. Jeg får frem en kvindelig receptionist. Folk tror, det er fordi, vi har knæppet. Men det har vi jo ikke. Nej, det er da bare endnu mere underligt. Kunne I se Laura som en professor? Nej, så kunne jeg sidde tilbage der med 2 tykke, enlige lesbiske. Jeg er ikke lesbisk. Nej, det siger de tykke piger altid. Tror I egentlig, man kan være vildt talentfuld til et eller andet, uden selv at vide det? Kan man overhovedet måle talent? Ja, selvfølgelig kan man det. Man kan ovenikøbet overføre det til en anden. Jeg elsker, at der er så højt. Du er midt i dig alt. Mark har måske ikke så meget talent, som han gik og troede. Du er forskellig for salt. Men det har Laura til gengæld. Du er et geni. Mig? Min chef vil sætte en kop i produktion. Og nu vil Mark have noget af Lauras talent. Det er altså en farlig maskine. Glæd dig til efterårsferien. Hvis der hjemme hos jer, ellers 1000 tak. Good job, boys. Mark fra The Heartbreak Hotels. Mark, syng for mig. Nu? Ja, syng for mig imens. Altså, så Mark, han har stjålet dit talent. Hold lige op. Se Jonathan Spangs Talenttyven. Altså, jeg siger jo ikke, at du skal knippe en anden, vel? Nej. Men derfor kan du godt lige overveje det. Er lige været bekendt? I biografen 11. oktober.